Hej. Jeg er frygtelig ked af, at jeg ikke kunne være her i dag. Men nu skal jeg prøve at fortælle en lille smule om mit praktikophold alligevel, sådan så at mine erfaringer måske kan komme andre til gode. Jeg har jo været i praktik i Faaborg Midtfyn Kommune i vandløbsafdelingen. Og det kom i stand, fordi at jeg var en del af vandrådsarbejdet i Assens Kommune, eller det hedder mere i vandområdet op land Lillebælt. Det var bare Assens Kommune, som var administrationskommune for det arbejde. Og der sad jeg som repræsentant for Dansk Ornitologisk Forening. Og den lærte jeg Rasmus fra Faaborg Midtfyn Kommune at kende, og da jeg så havde brug for en praktikplads, så spurgte jeg ham, om jeg kunne komme ned til ham, og det kunne jeg godt. Det, som har været rigtig godt, det har været, at jeg har fået lov at beskæftige mig med lige præcis det, jeg havde allermest lyst til. Der var defineret en opgave på forhånd, der hed, at jeg skulle prøve at skrive et lille inspirationskatalog om, hvad man kunne anvende som virkemiddel, når at, der i virkemiddelkataloget for vandløbsrenovering stod, at man skulle bruge beplantning med skyggetræ. Der har man haft en vane om, at man bruger rødel, fordi rødel er så god til at vokse i fugtige områder. Men i Faaborg Midtfyn Kommune ville man gerne prøve noget mere og have nogle flere forskellige træsorter, man kunne sætte ind til det. Så dem har jeg været ved at lave en rapport om, som jeg har afleveret til mine kolleger i vandløbsafdelingen. Og så har jeg lavet et inspirationskatalog til faunapassager til odder, fordi jeg blev blandet ind i noget arbejde omkring odderne på Fyn. Og der tilbød jeg simpelthen at undersøge, hvad der findes af viden omkring faunapassager for odder, og så samle det sammen i en rapport. Og det gjorde jeg også, og den afleverede jeg også. Og det har i øvrigt ført videre til, at jeg skriver om odderne i Middelfart Kommune i mit afsluttende eksamensprojekt her. Derudover så har jeg lavet nogle små sådan projektskitser til blandt andet noget gedefiskeri i Sundet, som er en sø nede nord for Faaborg, og også noget bækørret fiskeri i en lille bæk, der ligger lige nordvest for Sundet, som hedder Rislebækken. Så jeg har rodet med de ting, som jeg selv havde allermest lyst til, og det har været rigtig morsomt. Det, som jeg har gjort forkert, og som jeg gerne vil sige til alle andre, det er, at jeg har for lidt fokus på at være en del af den daglige drift. Jeg har ikke lavet krydsningstilladelser eller anden sådan slavearbejde i kommunens vandløbsafdelings almindelige daglige funktion. Og det skulle jeg selvfølgelig have gjort, fordi det er det, som man vil i første omgang efterspørge, hvis jeg skal søge et job i sådan en afdeling som den. Så på en måde har det været helt fantastisk at sidde og rode med lige nøjagtigt det, jeg helst selv ville. Og jeg har fået meget stor frihed. Jeg har kørt en masse rundt i Jylland og lært om odderpassager. Og kravlet rundt inde under vejene og inde i rør og ting og sager. Og taget billeder af odderlort og odderfodspor og ting og sager. Så jeg har haft det rigtig godt. Men min fremsynethed har nok ikke været tilstrækkelig. Og det er en skam. Så det, jeg vil minde alle andre om, det er at have fokus på at lave og blande jer i den daglige drift og insistere på at være til stede i det, som de andre sidder med hele tiden, i stedet for bare at lave jeres egen ting. En anden lille fejl, jeg lavede, det var, at jeg blev tilbudt, at en af kollegerne inde på det kontor, hvor vandløbsafdelingen sidder, ville flytte ind på et andet kontor, så der blev plads til mig. Det havde jeg det dårligt med, at hun skulle flytte, så det sagde jeg, nej, lad nu være med det. Og så flyttede jeg ind på et andet kontor. Det betyder egentlig, at jeg har siddet alene i 3 måneder
når jeg har været på kommunen. Og det har jo også været super, fordi så har jeg kunne koncentrere mig om de ting, jeg sad med. Men det har igen betydet, at jeg ikke har været så meget en del af opgaverne, som jeg burde have været. Og det vil jeg også advare jer andre imod. Pas på, at I kommer til at sidde der, hvor tingene sker. Fordi det er kun, når man sidder der, hvor tingene sker, at man kan vide, hvad der foregår og være en del af det. Ja, jeg kan ikke komme i tanke om mere, som er vigtig viden for jer at få, andet end at når man arbejder med ting, så bliver det altid bedst, når man interesserer sig for det. Næsten alt kan blive interessant, hvis man dykker dybt ned i det. Sig ja tak til de opgaver, der kommer, og dyk så dybt ned i det, så skal det nok blive interessant. Det var nogenlunde det.